Could be Wheaton Bliss. Just left the game. 3-0 up. Last minute, 3 minutes ago. Vincent's getting better. The Tubies. Good. Bit ten and wider. Huh? Bit ten and wider. I'm going to see. And this beautiful. No, she. Nee. What? Nee, det er egentlig ikke. Jeg sagde Hennessy til dig, eller sådan. Dampfaren. Nej, luk røven. Vel, jeg har 5 minutter. Vel. Hvad er simpelthen, hvad han har gjort? Det må man ikke, fordi så kan det være vi også. Og hvad? Man kan ikke report. Nej, men du skal bare kigge, hvad han har gjort. Du kan se, om han har eller hvad. Den, hvad er reporten? Det kan jeg ikke slå ned på. Skal vi høre musik? Mm. Two seconds, just putting it in. That's right, English. Hvad er næste bane? Skidrow. Ja, det er, hvis I vil kigge. Skidrow, mate. About 2 minutes back. Forfeit second map, left first map, 3-0 up. Jamen, nice. One minute back. Jo, jeg så lige tiden skifte din tilbage. En minut, om 30 sekunder, eller om 10. Du har ikke sendt noget flere med skid. Altså, jeg laver ordentlig proof i forhold til dit lort. Derfor er jeg altså for Winston. Undtale, når det er en, der har præmier med for fucking win. Hvis jeg får ikke aldrig min wins, jeg tror aldrig, jeg har tabt dig noget kamp. Nej, nej. Vundet en kamp, og tager fået ud. Har jeg ikke. 1 minute back. Actually 45 seconds. Haven't joined. Second map schedule. Du er syg. Nej. Bare varm til game. Kæft, det er sgu lige meget. Han kan jo ikke join. Hvorfor kan han ikke det? Jeg kan ikke join, det er jo en jump. 20 seconds. Ten seconds. Back with forfeit. And forfeit.
Didn't join for second map, Skidrow. I won first map because he left it.